Danmark for danskerne, ud religion! Danmark for danskerne, ud religion! Hejle med nazister på Rådhuspladsen i København i dag. Dagen var ellers gået så godt for den lille gruppe, der havde samlet sig på Rådhuspladsen under et dække af at være en gruppe mod moskéer i Danmark. Politiet havde med massiv styrke ryddet en moddemonstration fra Rådhuspladsen og derefter omringet pladsen, så den var klar til demonstrationen mod moskéer. Derefter havde både DR, TV2 med flere ageret mikrofonholdere for den lille gruppe selverklærede, bekymrede borgere. Civilbetjent i et antal, der næsten matchede demonstrationen mod moskéer, patruljerede på og omkring Rådhuspladsen og visiterede flittigt, samt ageret usmidere på den offentlige plads. Til trods for Danish Defence League logoer og andet nazigøjl, så er det faktisk en overgang ud til, at det skulle lykkes at gennemføre en demonstration under dække af at være mod moskéer. Der kunne endda blive plads til en lille tale. En tale, som ikke mindst kredsede sig om, hvor forfærdeligt udemokratiske antifascister de er. Det er jo ganske forfærdeligt, at der står 100 eller 200 autonome antidemokrater og vil forsøge at knægte os. Men jeg vil så samtidig rette en stor tak til det danske politi, der har sikret, at vi kan stå her i dag. Fordi det er ikke nogen selvfølge, at man kan få lov at demonstrere. Der er folk, der er meget imod det. Men den gruppe antifascister fra morgens moddemonstration af omvej havde fundet tilbage til Rådhuspladsen, og fra bag politiets kæder råbte et par antifascistiske slagord, blev det for meget for demonstranterne. Fernissen røg hurtigt af, og det rene racistiske had blev tydeligt for alle. Selvom demonstrationens taler, der lettere komisk forsøgte at holde fast i sin argumentation. De rigtige nazister, det er dem, der står deroppe og skriger antiracistiske slogans. De er simpelthen til at få fat af. Efter hejleriet og de racistiske råb, da taleren med politisk myndighed forsøgte at tage TV2-mikrofonen i hånden, blev det for meget for TV2-journalisten, som måtte gøre det klar, at den skulle sidde TV2-stativ foran taleren. Ellers kunne der jo sætte spørgsmålstegn ved TV2's rolle på sådan en dag. At det er os, der står og råber mod nogle andre, når de kommer og råber også, ikke op? I dag der snakker vi temaet af moskéer. Hvad har det med racisme at gøre? Rent bortset fra det, er det at give demonstranterne en mikrofon en meget ny og utrolig spændende måde at dække demonstrationer på fra TV2's side. Det er ikke noget, der endnu er overgået den antifascistiske eller andre folkelige bevægelsers manifestationer. Hverken de mindre, hvor DR TV2 overhovedet ikke dukker op, eller dem på 10.000'er. På denne dag, hvor det med al tydelighed blev klart, at hverken DR TV2 med flere har nogen planer om ligefrem at tige nazisterne ihjel, viste den antifascistiske bevægelse, at den er klar og mobiliseret til at modsige fascisterne, uanset deres forskellige forklædninger. Fra KBNet TV skal der lyde stor ros og tak til dem, der deltog i moddemonstrationen i dag.